bunker nedad. Jeg har det så skidt. Gigantisk udvinde. Jeg ved jo, hvad klokken er. Jeg gider ikke tjekke. Jeg har ikke energien til det. Jeg er nødt til at komme til bunden, fordi ellers er jeg bange for, at jeg selv besvimer. Jeg skal videre. Det vil jeg godt. Jeg ved ikke, hvad vi snakker med. Er det Lotte? Det er Lotte. Godmorgen, Lotte. Til svid. Hop op. Det her, det er så en macchiato, siger de. Men nu er vi jo i Afrika, og det her, det er så åbenbart en macchiato her. Og en macchiato, som alle ved, det er en lille stærk kaffe og en lille bitte mælkskum ovenpå. Ja, men det smager sgu meget godt. Den her kaffe. Det ligner mere en kaffe latte. Cheers. Er I klar? Hvad siger du så? Jamen, jeg føler mig så klar. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg føler mig totalt klar. Jeg mærker ikke noget mærkeligt i kroppen. Der er pakket. Der er styr på det. Jeg tror egentlig bare, jeg er spændt lige nu. Og så har de spørgsmål. Hvor du overbevist dig om du er klar? Nej. Godt. Jeg er bare spændt. I går der var jeg nervøs og mærkelig til måde, men lige nu føler jeg mig klar. Men vi er klar. Ja. Det er det. Altså vi skal nok komme afsted med det hele, det skal nok blive fedt. En lille lur nat. Ej, det bliver en lang lur. Jeg kan love dig for, at vi ikke kommer til at sove på den der siden af stykke tid. Har du mærket til alle de der øl, folk drikker her? Undtagen årstid. Kilimanjaro? Jamen det er jo alle dem, der kommer efter sig fra. Det er helt vildt. Ja. Altså jeg kan love dig for, at jeg kan ikke lide øl, men jeg skal have en øl bagefter. Jeg tænker, du skal have det. Ja. Det er en del af det her. Det føles som om det er en del af det. Der står Kilimanjaro på alt. Kan du ikke lide øl? Kilimanjaro. Nej, jeg kan ikke lide øl. Jeg kan simpelthen ikke bare. Den der smag af humle, det ved jeg. Vi skal have det. Ja, jamen selvfølgelig. Det er det. Okay, nu er det helt store spørgsmål så. Hvordan starter man fortællingen på en historie, der startede for 3 år siden? Det har jeg ikke regnet ud endnu. Så den lader vi lige hænge i luften et øjeblik længere. Så lige nu, der sidder vi, min far og jeg, på et hotel, der hedder Springland Hotel i Moshi i Tanzania, ved foden af Kilimanjaro. Og vi er indlogeret og pakket og klar. Vi har pappas bagage, mere pappas bagage, min bagage og min bagage. Hver af de her, de vejer 15 kilo. Så vores tur til Kilimanjaro starter i morgen tidlig. Kl. 8.30 tager vi afsted herfra og har en køretur hele vejen hen til bjerget, hvor vi så starter turens første trek, som er ikke så lang. Den er et par timer lang. Det bliver forhåbentlig lige til at holde ud. Ikke for dræbende. Og det er så først anden, tredje og fjerde dag, der begynder at blive rigtig hårde for højden. Så vi er allerede begyndt at tage højdepiller. Ja, det er vi ved at teste, hvordan vores krop nu engang behandler, fordi at vi kan begge to allerede mærke det lidt summe i fingrene, og vi skal tisse hele tiden, og alle de der ting, der var hele tiden. Altså bare for at give et eksempel, den mængde af medicin, vi hver især har med til alle situationer, er helt vild. Altså der er så meget at tage hensyn til.
Men ja, det er vores værelse for en dag, og så er vi afsted. Og så begynder det rigtige eventyr. Så lad os starte fortællingen der. Det er måske værd at overveje at få de der stave alligevel. Hvis jeg har pigget på så meget. Nå, men jeg tænker, hvis det sneer så meget. Ja, det har du måske ret i, men stave er svært at håndtere. Ja, det kan det være noget af. Vi kan tage dem morgen tidlig, hvis den der. Vi skal lige vurdere, hvis vi snakker. Ja. Og høre dem, ikke? Brother? Fantastic. Nice to meet meet you. you. Thank you. Det er det. Minimum. Yeah. It depends how you drink. Yeah. From 3-4 liters, depend how you drink. Yeah. But 3 liters, from 3 liters, is fine. Perfect. And about food, please force yourself to eat. Because if you can eat, you can do anything. Make sure you have protein bar, snacks to give you energy. And for tomorrow, like a 3 hours driving to Rengwaiket. Når vi skal gå Rongai, Ja, det Ja, var det. på nogle af de andre ruter, der går man sådan op, og så går man lidt ned igen, og så på en eller anden måde, så snyder man kroppen til at tro, at man er højere. Og der går man sådan rimelig ret på Rongai-ruten, så de første dage vil I formentlig synes, at det er let, og så pludselig så vil højden ramme, ikke? Så det bedste råd er virkelig bare at følge guidens anvisninger og tage det stille og roligt. Man skal indstille sig på, at man vil mærke højden, så det, alle Så mærker du træt eller hvad? mildhøjde symptomer som let hovedpine, forbigående hovedpine og appetitløshed. Det er alt sammen normalt. Til de symptomer, der er at være opmærksom på, det er, hvis I pludselig føler jer meget svimle. Ja. Og hvis I sådan kigger på hinanden og synes, at hinanden sådan ændrer adfærd. Og jeg er stor svimmelhed, altså har problemer med at gå lige, ikke? Og det vil typisk være nogle symptomer, der knytter sig til, at man begynder at få væskeansamlinger på hjernen. Og det er det, der oftest optræder på Kilimanjaro, fordi opstigningen er så hurtig. Men altså, guiderne er jo super tjekket og har vurderet de der ting mange gange, så mit bedste råd er egentlig bare at lytte til dem og lade være med at overrule dem, fordi de ved, hvad de snakker om. Kilimanjaro, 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 Mimame Sana. Kilimanjaro, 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 Mimame Sana. Namawenzi, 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 Mimame Sana. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, mbona wanizunguka, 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 watakapule wanyama. Enyema, enyema. Now we are starting point. We go to the top of Africa. Woohoo! Love that. Energy levels? Very good. Perfect. A view of Africa. Love it. Crazy guys. Crazy guys. Happy New Year! Happy New Year. Happy New Year! For acclimatization, we go higher and then we back. Yeah, perfect. It's perfect. So means that tomorrow it will be a long day. Yeah. What is a long day? I mean, so tomorrow we skip second cape, we go 30, right? Perfect. Yeah, no problem. Sounds good. Sounds good. Hakuna Matata. If we wake up in the midnight and if you have a light, you can see the eyes. Oh. That's a wild dog. Is it something that we should be wary about if we get up to pee or no? It's good to know. Det var ikke et nej. Det var sådan lidt Ja. nej, ikke? Det er også fint nok for det. Okay. Lad mig lige starte med at træde et skridt tilbage, eller et par skridt tilbage, og så fortælle resten af historien. For det er egentlig det, der er det vigtigste for mig i hele den her fortælling. Det er ikke så meget bjerget, det er ikke så meget hele den udfordring, det nu engang var. Det var faktisk
alt det, der ledte op til, som var hele meningen med det hele. Det er Jeg tænker, at... noget af det mest absurde, jeg længere. Jeg tænker, vi sætter os ud. Altså, vi er ikke... Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Vi kan ikke... vi kan ikke sidde herinde. Hvorfor ikke? Kan vi sidde herinde? Hello. Hello. Oh, en havn. Nice. Lovely. Thank you. Så for godt og vel 3 år siden, der kommer jeg hjem efter at have brugt et år i Seattle. I det år har jeg indset mange ting. Ikke fordi jeg var i Seattle, men fordi det var lidt det sidste kapitel for mig i, hvad der var min enorme depression hen over en lang årrække. Og det at komme hjem, eller det at komme ud til at starte med og opleve verden igen og se verden fra en anden side, gav mig rigtig meget blod på tanden med hensyn til at prøve noget nyt. Der var mange ting, der ligesom skulle genopfindes. Der var mange relationer, der skulle genopfindes. Og et rigtig godt sted at starte, for mig i hvert fald, var noget af det, der var tættest for mig. Og det var familien. Så jeg kommer hjem og har en idé i hovedet om en udfordring, som jeg har haft i tankerne i mange år. Og det er at bestige Kilimanjaro. Og min tanke her var, hvad hvis at man kunne kombinere min eventyrlyst med relationsbygning. Jeg tror, vores største fjende kommer til at blive højden. Det er jeg sikker på, det bliver. Jeg tror resten. Ja. Altså selv i morgen. Så er det noget problem i morgen. Når det er 7 timer. Ja, sådan noget. Lad os sige, det er sådan en 7 timers gåtur. Ja. Det skal vi nok komme hjem. Ja, gør det forskel med det. Er det forret, eller er det hele? Vi får 3 retter. 3 retter. 3 retter hver dag. Hold da kæft. Så det er forhånd, det her. Fandme meget mad, mand. Det smager sgu ikke rigtig godt, det her. Det smager virkelig godt. Det er virkelig godt. Det er her. No nausea? Excuse me? Nausea? Om du har det lidt dårligt. No, nothing. No, everything's good. Good appetite. Very good appetite. So 6 o'clock tomorrow? 6 o'clock. Day 30, breakfast. And you know, sometime in the mountain, the rain start around 2-3 is time for raining. In the night? Yeah. Yeah. Better to be in the camp early Yeah. Yeah. Oh, okay. before raining. Yeah, yeah. It's our plan. Yeah. It's also our plan. We follow you. We follow your plan. Always. Yeah. Yeah. I think we are lucky tomorrow. Again. Yeah, I think we are like is weather. Yeah. For sure. Så jeg kommer hjem fra Danmark med en mission om at skulle fikse relationer. Og jeg tager hjem til min far, går hen til ham og siger, Papa, hvad siger du til, at vi bestiger Kilimanjaro sammen? Og det skal lige siges, det her har vi aldrig nogensinde gjort. Ikke noget af det i nærheden. Altså hvis jeg skal være helt ærlig, så havde vi praktisk talt ikke snakket sammen om noget som helst personligt hele mit liv. Og tanken om at skulle være fanget på et bjerg sammen i en uge, 2 uger, hvor længe det nu engang tog, det var skræmmende, tror jeg for os begge to. Men han kigger på mig, han har et spørgsmål. Hvem betaler? Klassisk. Jeg to. Hvad tænker du? Jeg tænker, vi har så meget energi, og vi har alt for meget overskud og alt for meget hybris lige nu. Så Rulle. Vi tager det stille over. Vi skal derover. Vi skal der. Aha. Så skal vi efter 4,5 timers vandring, så skal vi til venstre. Og så skal vi på bunden af det bjerg, som er den tekniske bjerg, har jeg lige lært af min søn. Skal vi sove i nat. Fuck, det er godt. Så vi skal gå i 9 timer, Det bliver koldt. og det bliver koldt halvvejs. Det bliver fucking koldt. Ja. Så derfor, Der er tæt pakket i dag. der er varme. Der er mange jakker, der er mange lag. Ja. Der er fandme fart på. Det er fedt. Ja, det bliver så godt. Vi er helt over at køre. Ja, men jeg er faktisk lidt oppe at køre. Jeg kan godt mærke, at de der 9 timer foran mig, Men det har været en god nat. det føles sgu overkommeligt. Jeg har sovet godt. Jeg har sovet 9 timer. Jeg har sovet lige så meget, som vi skal ud og vandre nu. Jeg satte øreprøve. Jeg satte en lille sådan en horror story i mine ører. Okay, det er en rigtig Og dårlig dag. efter 1 minut,
Så sover jeg. Du sover, ja. Nå, vi kommer afsted. Jeg kan se, vi venter. Ja, tak. You are ready? Ja, Vi er ready. Jeg tror, det er løgn at sige det op, ikke? Ja, fordi der er 5 langt. Det er også langt dernede. Ja. Og hvor du siger bare til, hvis du skal have en pause. Jeg siger, jeg lover dig, Frederik. Ja. Og lige altså, når jeg nåede, Er det godt? så siger det, når jeg lige stopper, så er det kun fordi, at jeg lige får sådan vand. Ja. Jeg er sikker over bare. Men jeg har holdet har det godt. Jeg lytter til. Det er vigtigt. Og Thomas, du lover også bare at sige, Ja, ja. så vil jeg ikke på det. Jeg skal være den første til at indrømme, at det var et meget risikabelt skridt at tage. Ikke risikabelt i den forstand, at det sådan ville gå galt eller sådan noget. Mere bare sådan, jeg havde ingen anelse om, hvor det her det kunne gå hen. Jeg havde mange ambitioner med, hvad vi skulle lave sammen, hvad det skulle lige så blive til, og havde en meget fin strategi, synes jeg selv, for hvordan det her det skulle forløbe. Men så kom covid. Tag de der. Papa, er du okay? Skal du være ærlig? Jeg ved nu. Okay. Ja. Det er godt. Og pludselig så var alle fanget inden for i 2 år, hvilket betød, at vores planer om Kilimanjaro blev skubbet. Både planerne om Kilimanjaro, men også bare sådan hele vores relationsopbygning. Hvis jeg skal være helt ærlig, i sidste ende, så er det nok for det bedre. Jeg tror, resultatet ville have været meget, meget anderledes, hvis vi havde hoppet direkte ud i det. Bare sprunget afsted, taget på eventyr. Jeg tror, det havde været kaos. Jeg tror ikke, det havde gået skide godt. Så vi havde ligesom 2 år til at gå og forberede os mentalt på, hvad skulle der ske, hvordan der ledes, bla bla bla, alle de her ting. Og da januar 2022 ruller rundt, der starter vi. Der starter træningen. Og træningen her betød bare, at vi gik nogle lange ture. Den rød, den der knap der. Du bare giver mig det. Jeg er færdig, Frederik. Okay. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Jeg er Bare stå. færdig. Bare stå. Okay. Jeg kan ikke lige overskue det, Frederik. Så er det turens første regn, og ponchoen er kommet på. Vi er nu oppe i skylaget. Det er en lang dag i dag. For mig, der var det nok en af de vigtigste ting, vi overhovedet gjorde igennem det hele. Det var, hvor meget alenetid vi ligesom endte med at bruge sammen, bare min far og jeg, fordi vi gik så lange ture. Vi var jo sammen i 3-4 timer ad gangen, sådan en gang om måneden, hvilket bare det var meget mere, end vi nogensinde havde været sammen alene. Så min strategi til at starte med var at hoppe ind i det med bare at lægge alle kortene på bordet. Jeg havde en rigtig masse ting, som jeg havde haft brug for at snakke med min far om. Bare far og søn. Simpelthen bare være ærlig om min opvækst, mit liv, mine tanker og mine følelser. Både i relation til ham, men også alt muligt andet. Mange ting, der ligesom sådan havde bygget sig op hen over årene. Da jeg tog derfra første gang på vores første møde, der var jeg både utrolig stolt, utrolig nervøs, utrolig glad og lettet over at blive lyttet til. Det var en fantastisk oplevelse i sig selv.
Jeg tror i det store hele, der vil vi begge to gerne have det her, det fungerede. Vi vil begge to gerne gøre en effort for at lytte, for at tale, for at være ærlige, for at være reelle over for hinanden. Og det kom til udtryk på så mange måder. Dag 2 på bjerget. Vi er nu i 3.600 meters højde, og jeg tænkte, jeg lige vil give noget, der ligner en status. Lige nu har vi stået camp ved Kikalwa Camp. Det har været en hård tur i dag. Vi har gået i 8,5 timer. Vi har været et godt tempo. Der har været minimum pause. Vi havde en enkelt lille lang pause. Jeg tog et kvarter på øjet simpelthen, lige efter vi havde noget frokost. Det var sgu meget dejligt. Det gav noget god energi til resten af turen, fordi det bliver hårdere, jo længere vi kommer op ad bjerget. Det er meget tydeligt at mærke. Vi er dog endnu ikke kommet til et punkt, hvor nogen af os synes, at det her det ikke er sjovt. Energien er god, benene er gode, kroppen er god. Der er ikke nogen maveproblemer, der er generelt ikke nogen problemer. Vi nyder egentlig bare udsigten. Der er selvfølgelig en masse træthed nu. Nu sidder vi her efter at have gået i næsten 9 timer. Og vi er bestemt trætte og klar til noget aftensmad. Og så derefter simpelthen bare sove. Klokken lige nu er 6, lidt i 6. Et vildt eventyr, og jeg er lykkelig for, at det faktisk lader sig gøre. Vores lille telt. Så du og skriver nogle noter på mig. Ja, lige præcis. Det er meget hyggeligt, fordi så den ene dag går ind i den anden, medmindre jeg skriver. Ja. Så jeg skriver lige lidt. Lige nu sidder jeg faktisk og skriver, at vi var sgu lidt slidte, da vi kom til frokosten. Ja. Og en lille agurkesuppe med chili og noget pasta og noget fisk med nogle grøntsager i, og en lille lur på 15 minutter. Den der agurkesuppe, den var overraskende god. Vanvittig god. virkelig overraskende god. Så lige nu så, jeg sidder bare og smiler. Det er fedt for dig. Ja, det er fedt. Så det er ren hygge det her. Og en kop te, og lige få lidt popcorn. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er træt. Jeg er klar til at sove snart. Nu kan jeg se solen, der går ned. Ja, der går ikke en halv time, så begynder det at blive mørkt. En lille kop te. Skål. Det er vores telt. Det er ikke meget, og der skal være plads til al vores bagage over os. Det fungerer. Det er egentlig så fint, og vi har sovet så fint. Både i går og forhåbentlig også i nat. Fingers crossed. Sikke en fucking udsigt. Godmorgen. Dag nummer 3. Det har været en lidt hård nat, kan jeg mærke på pappa. Jeg har egentlig sovet meget fint, men det er rigtig, rigtig koldt. Både her til morgen, men også i nat. Der har været meget camouflage i løbet af natten, i løbet af hele teltet. I couldn't sleep. But I feel good. Yeah, good. And because today It's beautiful day. and because today is short day. After lunch there, you can have a sleep. Yeah. Yeah. Wow. Yeah. I'm going to Matata. A day like this Mm. at the top. Yeah. Wow. I feel lucky. Yeah. Yeah. Ready to go? Be happy. Wanizunguka wataka kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, mbona wanizunguka? Kama wenzi, Det er bestemt ikke at overdrive
når jeg siger, at det har været noget af en rough ride til tider. Altså, der er mange diskussioner, mange heftige, meget personlige ting, der er blevet diskuteret. Men i sidste ende, efter et år med det her, der skal jeg jo nok være helt ærlig at sige, at det har været alt arbejdet værd. Fordi jeg føler nu, at vi står et sted, hvor vi kan sige hvad som helst til hinanden. Vi har fået repareret en rigtig masse ting, rigtig masse problematikker, rigtig mange knuste broer, sår, der er helet. Ja, det har fandme været vigtigt. Det har fandme været vigtigt. Her til morgen er lidt hård. Jeg skal nok være helt ærlig at sige. Vi befinder os op i 4.300 og jeg tror det er 26 meters højde. I dag er akklimatiseringsdag. Akklimatiseringsdag betyder, at vi går op derop, 300 højdemeter op, for at blive akklimatiseret lidt mere til højden, når vi nu skal hen til basecamp i morgen. Det vil sige, at vi sover i det samme telt, lige der. Samme telt, 2 nætter i streg. Vi er ret godt oppe i højden, og man kan snilt mærke, at der er bare lige lidt mindre oxygen. Der er bare lige lidt mindre energi heroppe. Vi har også gået nu i 3 dage. Der er brugte ben. Der er brugte alting. Energien er overraskende høj, fordi der er ingen af os, der er sådan syge endnu. Vi havde lige krise i går. Papa havde den første krise, og det var sindssygt. Han fik også noget hovedpine og sov i hvad er det, sammenlagt 12 timer eller sådan noget. Det var helt vildt. Han har det meget bedre nu. Det er utroligt, hvad man kan overkomme alligevel. Fordi hold kæft, der er meget at se til her. Jeg vil indrømme, mit energiniveau, det ligger lige omkring en 7'er. Jeg har lige fået morgenmad, og jeg har lyst til bare at lægge mig ned og sove videre. Men vi skal ud på en lille 3 timers tur op ad bjerget. Resten af dagen står på hvile. Nu tager vi tager det en dag ad gangen, og så er vi nu halvvejs, så det hjælper altid. Eller vi er over halvvejs, men i dag er vi halvvejs til at være til toppen. Og så bare, hvordan er energiniveauet i dag? Jeg kan også bare lave den der. Det siger jeg lidt sådan. Cheers, buddy. Skål. Vi tog toilettet, den gav mig lige en helt point. Altså oppe af? Ja, altså jeg havde lyst til at sige 9, for jeg var sådan helt, hold da op, nu føles min krop bare helt klar. Men er livserfaringen? Men jeg tænker sådan, jeg kan jo godt mærke lige snart vi går i gang, og hvor meget, eller hvor lidt bevægelse og anstrengelse der skal til, for at jeg begynder at sige, der tror jeg en 8 er meget passende, meget realistisk. Og fejlen i går, ikke? Ja. Så helvede til, kom for sent op, nåede det hele. Noget kun halvt liter vand, inden vi kigger afsted, ikke? Den der skal være væk, inden vi tager afsted. Ingen problemer, omvendt til. Okay. No problem. Det var fejlen i går. Det var for 1. Hvad man skulle tage stavene med, bare for... Nej. Der er ikke nogen hældning i forhold til i går. Det ser bare meget stejlt ud. Vi skal hvile dag, Frederik. Ja. Det er hviledag. Vilddag. For Bjørn. Hvad skal vi lave? Vi rock around. Det er ikke vilddag, det er akklimatiseringsdag. Det er sådan, man siger. Ej, du er halvt værd, ikke? Cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the hood, out the hood, out the wake up, get out the sheets. We came from one man, forget my peace. We take the west side, check out the east. I'ma put them in the cage, never let out the stop that. Don't fall. Gå far. Jo. Wow. Det her, det er det hele værd. Det bliver kun bedre for, jeg kan ikke sige det. Det bliver vildt, ikke?
Ja, vild dag. Højdetræning. Ja, tak. Please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One move, I'ma let out the big shoes, check out the crease. Blow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run till he step out the case. When I hope they scream, gotta get out the I hear him chat to the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys, man's so tough, but man's keep rocking. Just too sharp with the prize, white girls gotta tell me I'm awesome. Skal du drukne? Ja, jeg er også salthund. Det er også. Regner lidt. Godt over 7, Frederik, og vi er på vej hjem. Vi skal lige besøge doktoren. Vi skal lige besøge doktoren, og så skal vi lige vente på, at det ikke regner lige så meget, fordi at, jeg magter ikke ud i det her. Det er fandme heller ikke. Nej. Alt er vådt. Vi er ikke nervøse. Alt er vådt. Nå, jeg skal lige fortælle en historie, inden vi går videre til Basecamp. Så i nat, i går aftes, lige efter vi har spist, der kommer doktoren på besøg. Det er vores guide, han kommer lige forbi vores telt og tjekker vores spisestelt og tjekker, hvordan vi har det. Du ved, lige tager vores puls, måler vores iltniveau, alt det der. Og pludselig så lægger han mærke til, at alt det sne, der ligesom var faldet i løbet af de sidste par timer, der er sket en drastisk temperaturændring. Så det begynder altså lige pludselig at tø op. Først var det sne, og så begyndte sneen at tø, og så var der vand overalt. Total panik. Altså, ud af det blå. Så der går meget panik i alle lige pludselig, fordi nu skal vi altså redde teltet. Jeg greb min tøffel og begyndte bare at skråle sne væk. Hold kæft, det skulle bare gå hurtigt. Og det regner lige pludselig helt sindssygt. Jeg bliver plaskvåd, alle er plaskvåde. Vi graver febrilsk, og pludselig så råber jeg, for jeg ved ikke hvor Papa er, så råber jeg, Papa, hvor er du? Så lægger han ind i teltet og sover. Han har tænkt, det der synkende skib, det er der nogle andre, der ordner. Ja, så vi brugte lige en god halv time på at grave render, så vi ikke druknede og blev helt gennemblødte. Og nu sidder jeg i madteltet, skal over i soveteltet. Der er fandme langt endnu, og der er 3 meter hen. I think this should work now. Yeah. Fantastic. Good night, guys. Det er kæmpe. Der er ikke noget vand herude længere. Det var en nat. Nu skal vi videre til Basecamp. Vi skal op til, hvorfra vi tager det sidste push mod toppen. Der er rigtig koldt. Vi skal op i Alpine Desert. Så fucking smukt her på det her bjerg. Jeg skulle lige have en enkelt lag af, så tror jeg kører igen. Det er godt. Let's go. Jumbo. Wow. Der er intet ude i den her Alpine Desert.
ikke? Touchdowns. Godt med en pause. Jeg har et spørgsmål, Frederik, til dig. Ja. Hvor meget overskud har du i forhold til mig? Ja, hvad jeg oplever lige nu? Vi tænker kun overskud lige nu. Altså fysisk overskud. Mere. Den bedste måde. Hvad sker der på det? Altså hvor jeg ligger? 8. Og jeg er på 0, altså i forhold til. Ja. Så er en god idé. God idé, lige for. Ja, en vildt god idé. Ja. Når vi kommer frem til lejren, ikke? Ja. Så lægger du det der sorte underlag på. Så tager du min madras, den sorte, Ja. pumper den op. Og lunch. Det er så nice. Pumper den op. Okay. Og så på rygsæk igen. Hvis jeg lige slapper af deroppe. Hvis det er 8 mod 0. Der er mange måder at spørge på. Det er fedt. Der er mange måder at spørge på. Det er nok den næstværste, jeg kunne forestille mig. Det er fedt. Du skulle bare sige, kan du hjælpe? Og så har jeg sagt, ved du hvad, Papa, den tager jeg. Uden problemer. Men nu fik du det gjort til sådan helt. Kæft, det er godt det der. Ved du bare, jeg hjælper dig. Nothing feel, just that. Excuse me? Nothing feel, just that. Just tired. Just tired. No problems with. No, nothing. No worry about that. I'm just very tired. Ready? Nothing feeling? No. I had some headache. I have I have like a little, very little headache. It's good numbers. It's good to know. Yeah. I like it when you say that. It makes me feel confident. That's good. Okay. We are here for you. I love that. Any kind of help will help you guys in order to be in your goal. Yeah. I'm excited. I'm tired. Don't worry about that. It's normal. No. Yeah. Mm. Yeah. Klokken er 6:11. Vi skal op om 5 timer. Vi ligger ved basecamp. Vi er rigtig trætte. Synes du det? Vi skal lige have en lille smule søvn. Og så skal vi op til toppen. Så bliver vi væk kl. 11 i morgen, i nat kl. 23:30. Havregrød, te, afsted 23:45. Bang. Så godt, Frederik. Så går Papa. Sådan der. Let's fucking go. Det siger jeg til. Jeg har nu et forsøg. Ja. Og 6-7 timer op. 4 timer ned. Kom on. Lad mig lige pause her et øjeblik, fordi realiteten af vores summit var meget anderledes, end hvad vi lige havde forestillet os. Så hvad der skulle have været en super fed, lynhurtig, 9 timers tur, 6 timer op, 3 timer ned, endte med at blive, den bedste måde at sige det på, et 16 timers langt mareridt plus efterfølgende medical support. Så vi stod op klokken 11, ude på eventyr, op ad bjerget. De første 6 timer er der helt mørkt. Vi fik også at vide, at de fleste folk, der går om dagen og kan se toppen, de vender om, fordi det virker simpelthen alt for langt. Og in hindsight kan jeg godt relatere til den tanke. Og så omkring ved en 6-tiden, der står solen op, og det er fantastisk smukt, men pludselig kan du se toppen. Og på daværende tidspunkt, der var vi ikke lige frem on schedule, lad os bare sige det sådan.
Så det der sker, er at omkring 2,5-3 timer inden, der begynder Papa at mærke rigtig vilde højdesyge symptomer. Kvalme, svimmelhed, altså alt hvad der overhovedet er på listen. Og der bliver ikke rigtig gjort noget. Der er et tidspunkt på turen, hvor jeg lige sådan stopper op og spørger, Papa, kunne det være, du skulle vende om? Jeg filmer, Frederik. Så meget okay er faktisk. Fordi på det her tidspunkt, vi holder altså 50% pause, 50% gang. Det går exceptionelt langsomt, og det er tydeligt, at han har det hårdt. Begge vores guider er totalt opmærksom på ham, altså sådan ultra opmærksom på ham. Holder øje med ham, giver ham hånden, støtter ham, når han er ved at falde, fordi han er ved at falde hele tiden. Super duper. Hakuna Matata. Almost kill my spot. Almost. Men han bliver ved med at sige, jeg æder det her bjerg, Og en del af mig vil så gerne bare, at det her det skulle lykkes. For os begge to, for os alle sammen. Vi skal bare op på toppen. Og vi skal bare op på toppen, så kan vi komme ned. Jo hurtigere vi kommer op, jo hurtigere kan vi komme ned. Slut på det. Så jeg prøver også bare alt hvad jeg overhovedet ligesom kan, for at hjælpe og være der og kæmpe. Men efter, hvad er vi, 8 timer eller sådan noget inden, når vi Gilman's Point. Og fra Gilman's Point, der er der cirka 1,5 time over til toppen. Det er smukt. Det er fucking smukt. Ved Gilman's Point, der er livet hårdt for os alle sammen. Altså 8 timer. Det eneste vi har fået på det her tidspunkt, det var havregrød til morgenmad. Slut. Og så hvad en vand vi ligesom har haft bragt med. Det var det. Og skuffelsen på Papas ansigt er noget af det mest skuffede jeg nogensinde har set en mand være i hele mit liv. Det gør jeg aldrig igen. Okay. Kort og lang er, efter lige over 10 timer, når vi toppen. Uden skyggen af overdrivelse, så er det her noget af det hårdeste, jeg nogensinde har gjort. Vi er at the top of Afrika. Og det tog os 10 timer. Jeg har det så hårdt lige nu. Alle former for højdesymptomer. Jeg er så påvirket. Jeg har svimmel. Jeg har hovedpine. Jeg har kvalme. Jeg har ingen appetit. I morgen kommer jeg til at sige, at det er værd, men hold kæft, hvor jeg ikke føler den lige nu. Det har været de længste 10 timer nogensinde. Papa på vej. Welcome, gentlemen, to the top of Africa. Yeah. Woo! Welcome. Uhuru Peak. Uhuru Peak. Yeah. Du klarede det. Du klarede det.
Fuldstændig. Ja. Sådan der. Kilimanjaro. The roof of Africa. Alright, I'm gonna pack. Time to pack. Fucking succes. Vi er der. Vi klarede det. Fucking fedt. Vi tager nogle billeder, tager en pause, og så skal vi ned. Der burde kun være 3 timer ned. Final video. Thank you. Now we're heading home. No more videos. Thank you. Until we're at 37. Jeg vil simpelthen kaste op af et øjeblik. Kan du? Ja. Sig det mildt. Thank you. Læg ned 2 sekunder, få noget at drikke, og så er vi afsted. No, thank you. My stomach. My stomach. Aldrig prøvet indenfor. Heller ikke jeg. Det er uden pis det hårdeste fysiske jeg nogensinde har følt på. Uden sammenligning. Dit ansigt, da du så Stella på point. Jeg var helt færdig. Da min scene nede i benet sagde sådan Shrek. Det var på et tidspunkt, hvor han rodede med benet. Så jeg nu skal jeg ned på en borg. Jeg vil dø på en skade. Det vil være så færdigt. Jeg kunne heller ikke give op. Ja. Men de 20 minutter, vi bruger op på toppen, på 5.800 meters højde, påvirker, sammenlagt med alt det andet, påvirker Papa så meget, at han inden for meget, meget kort tid på vejen ned, simpelthen begynder at miste følingen i sine ben, i sine arme. Balancen bliver kastet totalt ud af vinduet, og han er simpelthen nødt til at blive støttet i alt. Og på det her tidspunkt, der er alle er færdige. Alene, uden sådan højdesyge symptomer. Vores guides er færdige, jeg er fucking færdig. Fuldstændig smadret. Vi har ikke spist noget for evigt, og jeg har slet ikke vand nok med. Så da vi når omkring Gilman's Point, der af urensagelige årsager tænker mit hoved overhovedet ikke rationelt, og jeg tænker, jeg er lige nu nervøs for at være heroppe meget længere. Papa han har brug for hjælp af begge guider til at overhovedet komme ned, eller til at overhovedet bevæge sig. Jeg skal bare ned, og det skal bare gå fucking hurtigt. Så jeg går alene, hvilket jeg ikke skulle have gjort. Ja, det skulle jeg ikke have gjort. Jeg har det så skidt. Gigantisk udvikling. Jeg ved jo klokken er. Jeg gider ikke tjekke. Jeg har ikke energien til det. Jeg var nødt til at hoppe afsted alene. Det er dårlig stil. Det ved jeg godt. Men Papa han havde det så dårligt. Så svimmel. Han havde mistet følelse. Det betød at 2 porter og 2 guider. Wow. Og nødt til at assistere ham i alt. Jeg er nødt til at komme til bunden, fordi jeg er så bange for, at jeg selv besvimer. Nu skal vi videre. Jeg kommer ikke til skade, men alle bliver selvfølgelig fucking nervøse for, hvor fanden er Frederik henne? Hvad fanden går han og laver? Jeg er lige pludselig forsvundet på et bjerg, og vores guide tager så faktisk kontakt til nogle af vores porter nede i lejren, som så går op ad bjerget og går mig i møde og går min far i møde for at kunne bære ham ned. Der kom 2 eller 3 porter til simpelthen at tage ham i armene og gå med ham ned. Og der kom en gut i møde, da han ligesom, det var vores kok, da han kommer over til mig, og jeg giver ham instinktivt bare et kram. Jeg er
så glad for at se en anden person på det her tidspunkt. Og der er fucking langt. Der er så langt. Og det sner. Det sner af helvede til. Det er et totalt kaos. Der går 16 timer før vi er nede. Før vi sidder nede i teltet. Og vi er, da vi sidder dernede, ødelagte. Fuldstændig ødelagte. Altså pappa, han kan ikke gå. Overhovedet ikke. Han kan slet ikke gå. Og jeg er, altså hele min krop er bare udmattet. Jeg har gigantisk hovedpine. Total vanvittig hovedpine. Konklusionen fra vores guide er, pappa han skal ned. Altså han skal ned på havniveau, og det skal bare være nu. Vi kan ikke forblive oppe i basecamp. Det kommer kun til at få det dårligere og dårligere af. Og hvis vi skal undgå noget som helst varigt, så skal han ned. Løsningen er, at vi bliver bundet fast til sådan nogle, jeg tror de kaldte det strangers, og transporteret ned af 8 mand i de her borge til den næste camp, hvorfra vi så kan få en rescue jeep til at komme og hente os og bringe os ned på havniveau samme aften og ned på hotellet. Og lige så snart, at man rammer havniveau, så går alle de der højdesymptomer, de går væk. Og pappa havde det fint, han kunne gå igen, han kunne gøre det hele. Men på det her tidspunkt, der har vi været i gang i 24 timer. Vi er ødelagte på alle tænkelige måder. Altså fuldstændig ødelagte. Men vi er nået til toppen. Og vi kom sikkert ned. I sidste ende, der gik det. Men vigtigst af alt for mig, aller vigtigst for mig, havde aldrig nogensinde været at nå til toppen sammen. Det vigtigste for mig var, at vi overhovedet kunne stå nede ved gaten sammen. Hele den her rejse for mig har været fokuseret på relationsbygningen. Det har simpelthen været så vigtigt for mig at få en relation til min far, som jeg kunne være stolt af og glad for. Så det billede, hvor vi står nede ved indgangen første dag, betyder egentlig i sidste ende 1000 gange mere for mig, end det sidste billede på toppen gør. Fordi det første billede betyder, at vi kunne gøre det sammen. Det kunne lade sig gøre. At vi fik et forhold sammen, der gjorde, at vi følte os klar og stærke nok til at tage den her udfordring sammen. Og stolede på hinanden. En kæmpe fucking vigtig del af det at tage på eventyr sammen. Så alt taget i betragtning. Så det har været det vildeste eventyr. Og jeg er umådelig glad for at kunne gøre det her sammen med min far. Til det næste eventyr. Hvad end det bliver, så føler jeg, at vi kan. Og det er jeg fucking glad for. Frederik, vi har igennem det meste af livet forsøgt at komme hinanden nærmere. Det har været svært, og til tider fuldstændig umuligt. Jeg er dybt taknemmelig for, at du tænkte tanken om dig, mig og Kilimanjaro. Jeg takker af hjertet for udfordringen. Vi kom til porten, og vi kom på toppen af Afrika sammen. Jeg smiler, og jeg glæder mig til resten af livet sammen med dig. Papa elsker dig.